Det gør jeg i hvert fald, og så stod jeg bare lige og tænkte på, bare jeg dog var så velformuleret, da jeg var 16 år. Og nu vi er ved de unge og teenagerne, så er gadgets jo altså ikke længere bare for teenage-drenge med gennemsigtig hud og cola rullende i årene, fordi nu er gadgets, de har også gjort deres indtog i vores ganske almindelige husholdning, og nu har jeg fået besøg af vores gadget-konnoisseur, David Gulager. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Medbringende det nyeste nye til husholdningen. Ja. Og David, vi skal igennem nogle af de her lidt futuristisk udseende ting og sager. Lad os starte med den der, som Ida faktisk ikke rigtig vidste, hvad var tidligere, og som jeg heller ikke vidste, hvad var. Hvad er det? Jamen, det er nutidens ventilator. Den er bladløs, det vil sige, der er ikke nogen mulighed for at kunne få fingrene i klemme. Og sådan den fungerer, det er simpelthen bare, at den trækker luften ind som en jetmotor. Sådan så skal jeg lige prøve at se, om jeg kan nu. Så den trækker den ind, og så forstærker den luften den anden vej. Og sådan set gør den ikke noget nyt ud over den almindelige ventilator, men den er blevet et stærkt designikon i udlandet, og nu kommer den altså også til Danmark. Må jeg bare lige spørge om helt praktisk ting, altså hvor, fordi, hvor kommer luften ud? Luften? Jamen nu fordi du ikke kan mærke den jo. Jo, men... Altså luften trækkes både igennem her, og der er altid en ventilator hernede i stedet for, som trækker den op og kører den ud. Og du mener sådan rent fysisk, hvor den kommer? Der sidder nogle riller her, og riller her. Så det er sådan en, jetmotor, der bevæger derude. Ej, hvor er det super sejt. Og det er lidt imponeret, hvordan man kan blive imponeret af luft. Og hvad koster sådan en, fordi hvis man gerne vil have sådan en, hvor man ikke brænder fingrene, eller hvad man nu gør? Den koster 1700 kroner, så det altså fra 1700 kroner, så kan du altså få den både i stander, og du kan få den i aflang, og du kan få forskellige former. Så det koster lidt at være smart med en ventilator, vil jeg sige. Men en bladløs ventilator, det nyeste nye. Yes. Så lad os tage den her, den vi var også inde på tidligere. Det ligner sådan en støvsuger fra sådan en 50'er-film, eller en amerikansk spillefilm. Hvad er det? Ja, eller en guitar, ikke? Det kan du også godt være, men det er det altså ikke. Det er nemlig lige præcis en støvsuger, som er sådan en... Du behøver ikke sætte ledninger til den, det vil sige, at du kan bare gå rundt i stuen, og så kan du støvsuge. Og så er der lys på. Det er der nemlig. Der er lys, når du... Nu vil jeg ikke sætte den til engang, den larmer af hundestæver. Men der er nemlig lys på, når du skal ned under sofaen og få alle de forskellige ting. Men problemet er jo sådan en her, at den ikke rigtig kan komme ud i hjørnerne osv. Og så sidder der altså sådan en lille to ekstra en her. Som en god gamle håndstøvsuger, som du også viste frem tidligere. Og det er smart til tøjet, smart til din note. Den er smart til det hele. Og du kan se, så er den altså også poseløs, det ligger altså herinde. Det er skidt for min stue. Det er jo ja, fordi du har haft den på besøg derhjemme i en uges tid eller sådan. Ja. Hvordan er den rent faktisk at støvsuge med i praksis? Jamen, det er så sådan en nem lille støvsuger, du har stående over hjørnet, som i stedet for at tage den der store hovedrengøring en gang om ugen, så er det lige, når du spilder nogle krummer, eller du lige har brug for den hurtige rengøring rundt omkring. Det er ikke sådan en, der skal tage hele huset på en gang. Det kan den simpelthen ikke, og det er den ikke god nok til. Men til den nemme, hurtige rengøring, så er den faktisk ret god. Hvad koster den? Man kan få den for 1000 kroner. Så det er faktisk ikke så galt? Det er nemlig ikke så galt, nemlig. Altså igen, du skal også have en ordentlig støvsuger stående i skabet, så det er ekstra 1000 kroner i husholdningen. Og så er der den her. Ja. Og det ligner lidt sådan en eller anden radarskærm eller sådan et eller andet, men det er det ikke, David. Det er en badevægt. Det er en god gammeldags badevægt, lige præcis. Og jeg må indrømme, jeg har ikke været den, der ligesom gik op i vægt eller haft en vægt i mit hus nogensinde. Men den her kunne jeg faktisk godt finde på at have med, fordi det er sådan en rigtig gadget badevægt. Fordi det ligner en god gammel badevægt, men når jeg træder på den, så sidder der simpelthen wifi, altså trådløs netværk, der får alle mine oplysninger sendt til nettet. Så kan du for eksempel huske, hvad du varede for et år siden? Nej, jeg havde lige været på skiferie, så jeg havde taget 7 kilo på i løbet af en uge. Det var en god østrigske mad. Det glæder dig sikkert ikke. Men det kan jeg ikke. Men det gode er, at det kan man med den her, fordi den laver alle oplysningerne, og så kan man altså både få det på mobiltelefon, men man kan altså også få det på herren her. Og så kan man se, at det her, det er min jojo-vægt hen over weekenden. Du startede på 74,5. Ja, jeg ved ikke helt, om jeg havde en murstig lomme også, men det er ikke, fordi jeg vejer super meget, kan man også godt se. Så er du nede på 72,2. Ja, den var løs. Og så er du oppe på 74,4. Yes, og så er der altså fedtprocenten hernede, og man kan se sin BMI. Og man kan, det smarte ved den er, at den kan tage hele husholdningen, altså hele familien kan veje sig, og så kan gætte eller finde ud af, hvem der stiller sig på vægten, så både konen og børnene kan bruge den og have hver sin vægt og hver sine oplysninger. Hvor meget koster den? Den her koster 1200 kroner. Og så lad os lige gå over til det sidste stykke futuristiske legetøj. Jeg synes lige, vi skal se den i funktion. Det ser sådan her ud i grøn udgave. En græsslåmaskine, David. Med skøn musik, ikke? Ja, det er virkelig. Det er smukt. Prøv lige at vise den nedenunder. Jamen altså, det er jo et ordentligt monstrum, som man helst ikke skal have fingrene i klemme indunder.
Og der kan I se, der er et kæmpe blad her. Men det gør altså, at din plæne bliver klippet, og du behøver ikke selv bevæge dig væk fra terrassen. Du kan sidde i min kold hvidvin og så se det hele styres for herren her. Fungerer det? Altså, ja, det fungerer. Jeg har prøvet en fætter af det her, og jeg vil sige, hvis du første gang sådan tænker, nu sætter den lige til, og så går der lige en halv time, så har den jo klaret planen, for det plejer jeg at gøre. Så bliver du slemt skuffet. Den kører et stykke tid. Men når man så har første gang sat den til, og den har kørt de her mærkelige ruter, fordi det gør robotter, så næste gang den gør det, og det kan du sætte til en ugedag eller noget, så kører den faktisk meget sådan systematisk og klarer det hele ganske fint. Og hvad koster det at få klippet sit græsplæne på den måde? Det er dyrt. Jeg tror, det næsten kan være billigere at få ansat en gartner eller noget, men sådan en der koster fra 11.000 kroner. David, tak for besøget. Og Louise, jeg skal lige høre, fordi du kender jo rent faktisk en familie, som har sådan en der. Hvordan påvirker den familielivet? Altså, det er super underholdning. Jeg ved, at faren og hans halvandenårige pige, de står i vinduet og kigger på, når den her græslåmaskine slår græs. Så det er virkelig underholdning for alle pengene. Tak for besøget, David.